Hej allesammen, Axel her, også kendt som Den Danske, og velkommen i tilbage i Europa Universalis 4, hvor vi starter, hvor vi slap sidst. Danmark er blevet ret stort, vi har begyndt at få meget stor indsigt på de forskellige områder. Vi er nogle af de største kolonimagter, vi vil ikke kunne følge med Portugal dog, men Castile, de findes ikke rigtigt, og af den grund, så er der egentlig rigtig meget plads herovre. En anden ting er, at vi jo også har ødelagt England ret meget, så det er selv de vil også være en stærk kolonimagt. I sidste episode, så de har selvfølgelig ikke fået så meget magt heller. I sidste episode, der kiggede vi lidt på, hvad vi skulle gøre, fremtidige planer. Jeg kiggede lidt på trade, om jeg skulle gøre det her over til vores English Channel, til vores hoved, trade note, det sted, vi samlede trade. Det kan ikke betale sig, men det vi skal have gjort, det er, at vi skal have mere trade power i de to trade regions. Især vores Lübeck trade note over, hvor vi har rigtig meget trade power, men vi vil gerne have mere. Og det kan vi jo selvfølgelig gøre ved at bygge de her trade posts, altså markedspladser ind under bygninger her, trade markedspladser. Og for eksempel opgradere markedsplads i hovedstaden for eksempel. Det ser ud til, at vi allerede er i gang med det. Nej, det har vi bare ikke råd til. Så det er helt klart noget, vi skal kigge på Sjælland der. Der vil det give rigtig meget... Godt, så det er måske det første, vi skal. Udover det, så har jeg tjekket lidt på, at hvad et trade company er. Og det er, at herover der er det kolonier, man bygger, men herover der kan man rent faktisk, hvis man går ind under colonial and trade companies, der trade regions, der kan man rent faktisk lave en trade company. Og jeg ved ikke helt, hvordan man gør det, men det prøver vi at finde ud af. Så det, vi egentlig skal have gjort lige nu, det er, at vi skal have færdiggjort englænderne, og så skal vi have bygget noget kolonier nede, sådan i det her trade region, som ikke er der, men der. Så i alle de områder skal vi egentlig have taget, så vi kan lave et trade company. Og trade company, det er lidt ligesom som vores kolonier, New Denmark og New Sweden, men dog alligevel ikke helt det samme, fordi at de... at de kan... Hvad laver de to her? Når de er med at gøre det der. Fint nok. Men at de bruger alle deres... De penge, de ellers vil give os på at sende trade power til os. Så de vil bare skabe os med trade power. Men det synes jeg, vi skal prøve at lave. Så vi skal lave det danske... afrikanske trade company. Vi kan jo starte med bare at bygge nogle provinser hernede. Eller også så kunne vi bare gå ind og... det er fransk, det der. Ej. Vi kunne også begynde at angribe lande hernede, men det tænker jeg er nemmere, hvis vi har nogle provinser. Så vi smider vores kolonifædre herned, når vi er færdige med at bygge kolonier herover. Eller færdige med at bygge de to kolonier, de er i gang med at opbygge. De er i gang med at opbygge et område her. Og så er de åbenbart også i gang med at bygge et område her. Men der er vi slet ikke gået i gang endnu. Men den er snart færdig, hvilket er lækkert. Og jeg tænker, at den her herovre egentlig bare skal bygges lidt større, sådan så vi har lidt mænd herovre, hvis der sker et eller andet. For eksempel, vi går krig med England igen, hvilket helt klart kommer til at ske, selvom vi er in truth med dem. Threaten war. Jeg tænker, at vi måske kunne tage deres landområde med at være threaten war. Og så skal vi gøre os klar til krig med Rusland. Det kommer til at ske en eller anden gang. Så vi skal have bygget vores hær større, selvfølgelig. Vi skal kigge på, om vi kan bygge vores hær større. Det kan vi ikke. Så vi skal bygge de her forts op til større forts. Det samme med et enkelt fort hernede. Det skal være et større fort, hvilket er ret dyrt. Og så skal vi få bygget de her bygninger inde under her. Dem her. Der skal bygge nogle militære bygninger. Vi skal bygge nogle regimental for camps, som giver os force limiter plus 1. Det kan vi bygge op i landområder, der ikke betyder så meget trade-mæssigt. Og så... Og så skal vi prøve at få noget mere manpower også. Og det er der to måder, vi kan gøre på. Vi skal have den her quantity ideas, har jeg tænkt meget over, om vi skulle enten gå defensiv eller quantity. Jeg tror, vi går quantity. Det gør bare, at vi får national manpower modifier, så vi kan få meget mere manpower. Manpower recovery speed, så vi får det hurtigere. Recruitment, rigorment cost går ned, så vi kan bygge større her. Og land maintenance og mercenaries er lidt lige meget, men garnitioner og attrition. Og så her, så får vi land force limiter 50% plus. Så kan vi få en stor her. Så det tror jeg, det er vejen at gå næste gang. Selvom jeg egentlig også gerne vil have mig
en humanist ideas og en måske en trader ideas. Men jeg tror, vi fortsætter med at fokusere på militært. Så vi tager en militær mere, og så resten de går i expansion, eller i diplomatic og economics. Vi kan også investere i en her. Det vil være godt at få den her finished development cost. Det er jo lidt lige meget. Men det der, det er ret godt production effects. Men er vi... Har vi... Det er vores... Dem der, vores... Vi er desværre bagud i administrativ, så det kan vi ikke gøre. Og vi skal også... institution, som er global trade, er i gang med at sprede sig. Vi har fået den lidt, men den har ikke spredt sig til hele vores land, desværre. Så det er meget dyrt at embrace den lige nu. Vi kunne embrace, men den er meget dyr at embrace, så det kommer altså ikke til at ske lige nu. Vi skal også lige kigge, hvis vi går ind under, er det herinde? Nej, herinde. Nej. Trade value. Trade value, nej. Vi har noget rigtig højt trade value heroppe. Havde vi bygget workshop, yes. Marketplace, weapon, en manufacturer, ja, så det er ret godt. Nå, det var ikke det, vi skulle kigge på. Vi skulle kigge på, om vi har kul nogle steder, for senere hen, så kommer der kul, og det kan være opgradere ens, trade goods, ens output virkelig meget. Er det ikke herinde, man ser trade goods? No name. Hvordan fanden er det, man ser kul? For trade? Nej. Hvordan er det, man ser kul? Der er så mange map modes i det her spil. Trade goods. Det plejer at være trade goods. Station, canoe, manpower, development, trade, diplomatic, coalition, federation, trade leagues, rivals. Nej, simple. Train? Nej. Det er nok ikke kommet endnu, men det burde være... Det burde være inde under... jeg synes da, det plejer at være der. Nå. Inde under, hvad hedder det, det der hedder trade goods. Så skulle der være nogle af dem, der var stribet. Det kan selvfølgelig også være det, hvis... Åbenbart ikke. Nå, sådan... Hov! Det er fordi, vi var inde i den anden. Okay, alle dem, der er sådan her, der vil vi kunne bygge en... et blast furnace, som er... Furnace der. Good produce modifier. Hvilket er rigtig godt. Så det ville være nice, hvis vi kunne gøre det herovre, men altså det gør bare, og det er vist overall, de gør det, så det er ret godt at få de der blast furnished. Nå, lad os sætte tiden i gang. Vi skal også have gjort flere områder til stat, sådan til især de hernede, fordi de giver vildt mange penge, når de er stater. Og vi får slet ikke styr på brugt de der statpoint. Men prøv lige at man skal bruge sin diplomatic power på det. Og vi er bagud i... Vi er faktisk med i diplomatic. Er det diplomatic? Er det ikke det... Hvad er det, man bruger? Det er ikke diplomatic. Det er de der administrative. Og vi er bagud i administrativ desværre. Så det kan vi ikke rigtig. Og det vores store problem er lige nu, at vi har en elendig konge. Så lige nu skal vi bare videre med diplomatisk eller administrativ, og så kan vi prøve at se, hvad vi gør. Men så planen er lige nu, at vi bygger, ja, det er den sådan anden plan, at vi bygger noget militært, så det vil sige enten noget, der giver manpower modifier. Akkers hus, hvordan kan vi få så meget mere manpower i Akkers hus? Hvor fanden er Akkers hus? Sjælland. Kan vi overhovedet bygge det i Sjælland? Er der plads nok i Sjælland til at bygge et hus? Er der det? Nej. Hvad med Akkers hus, hvor end Akkers hus er?
hus. Akershus. Så skal vi søge. AGGERSHUUS. Det er der. Der er vidt, når det er simpelthen, fordi det er, det er Aarhus. Hvad hedder det? Ikke Aarhus. Det er, det er Oslo, der ligger der. Og Sjælland. Og hvad med Stockholm? Har de allerede bygget ind i Stockholm, måske? Ja, der har de allerede. Nej. Der ville vi kunne slette. Og... Skal vi lige med der? Hov. Training field. Åh, det er fordi den store af dem også. Så vi kan opgradere den i København. Og i, hvad hedder det? Og det vil nok også være en god idé så at flytte. I kan se, vi har i Stockholm, der vil vi kunne sikkert få rigtig meget manpower ud af, fordi den er godt developed. Og hvis, så hvis vi flytter den regimental cap, camp de har der, og bygger et training fields i stedet for, så vil vi kunne få rigtig meget manpower ud af det også. Men lad os starte med at bygge en herover og så en i Sjælland, og så gør vi det i Stockholm. Så en økonomisk ting, så en militær ting, og så en økonomisk ting, og så fortsætter vi den vej. Vi kunne eventuelt skrue lidt ned for vores budget. Fordi ja, vores plan er jo så at gå mod til Big Old Russia, som jo også er en af vores rivaler, og prøve at tage noget af alt det landområde her. Jeg tænker, hvis man nu vil deklare war med Russia, så vil vi kunne... Nej, vi vil ikke engang kunne trække Commonwealth ind. Måske hvis vi havde nogle claim, ville vi måske kunne gøre det. Så hvis vi nu prøver at lægge nogle claims ned, bare sådan for sjov. Lad os se, hvor har vi det henne. Det er Spilled Spy Network. Sådan der. Hvordan ser det ud med vores kolonier herovre? Det ser dejligt ud. Vi vil gerne have noget for dem. Men så lige nu der burde vi egentlig... Nu er vi foran i administrativ, så vi kunne godt begynde at gøre nogle af de her områder til... til states. Vi skal bare have vores development op. Men jeg tænker, at det her område, det med London, det ville være en god idé at gøre det til state. Det ville bare blive dyrt at core. Og Clegarene, altså kirken, vil have lidt kontrol over state. Så det giver vi dem, de kan få den der. Så de er glade. Og så skal vi kåre Cambridge, Essex og... Nå, det var ikke engang der, hvor London var, lol. Nå, det må jeg godt. Sådan der. Ja, det vil så alt sammen bare give os flere penge, ikke? Så lad os lige... begynde at bygge det der training fields. Der er med at gøre det i Sjælland, for det er lidt billigere. Lad os bygge det i Akershus først. Nej, Sjælland. Vi starter i Sjælland. Fordi, der er det billigere, fordi der har vi allerede den mindre version af det. De står og træner, det behøves de i virkeligheden ikke. Vi skal også, vi har claims på de der provinser i England. Spørgsmålet, hvem er de allierede med? Frankfurt? Nej. Allied with?
Frankfurt og Switzerland. Så Schweiz, de er hernede, så de er ikke så store, hvor Frankfurt. Det ville bare dejligt at få dem helt væk. Så, men... Så skulle vi nok have... Så skal vi nok have lidt større herover i i New Sweden. Så lad os flytte dem derover med vores flåde. Vi skal også have opbygget vores flåde. Men nu skal vi bygge noget, der giver giver os bedre bedre økonomi. Så derfor bygger vi nogle trade ships til English Channel. Fordi de giver ret god trade power, sådan nogle trade ships. Jeg tror lige, vi bygger et enkelt mere. Sådan der. Og så skal vi lige huske at kort i der provinser der. Og så alt som det skal være, så sætter vi den også tiden lidt op her. Så har vi ellers vores store herre her, som vi virkelig bare skal træne. Sådan der. Og så kan vi virkelig godt sætte vores hvor meget vi bruger på vores herre ned til halv, sådan der. Fordi at den der, den er fuldt trænet op, så den gør at den har ikke brug for at koste noget. Vi koger den der. Og de står bare og beskytter det. Og grunden til, at vi skal have en herre over, det er, fordi England har nogle, nogle provinser og sådan noget over. Så det er meget godt lige at have lidt soldater herovre. Og der er vores store Grand Fleet, som ikke er så grand, men det kommer nok til at være en dag. Vi skal bare sejle tilbage. Så er vi nok nemmest mere brug for den nede i den anden område. Vi har kan gå efter noget military idea her. Engineer Corps, Siege Ability plus 20. Det er måske ikke en helt dårlig idé. Det gør vi. Sådan der. Så er vi bedre til at siege. Kan vi bygge vores hær større egentlig nu? Det kan vi. Så det tænker jeg, at vi gør. Hvor meget større kan vi bygge den? 7, 8, 9. 3 mand. En enkelt hast. Hov. Og så har vi kåret alle de der provinser. Er vi stadigvæk, hvordan ser det ud? Vi er faktisk stadig foran i administrativ. Så skulle vi kåre lidt videre her. Den her bliver nok dyr at kåre. Ja, åh, Middlesex, som er der hvor London ligger. Den er dyr. Men det er vi villige til, fordi det giver gode penge, tror jeg. Ja, må det gøre. Det kan være, at vi kan gå ind og hive noget administrativ ud af kirken. Kirken vil have mere land først, så vi giver dem noget mere land. Nu skal vi først lige... Okay, der er en pretender. Fordi vores konge døde. Sådan der. Hvor... Deroppe. Så vi skal have fuld penge i herren. Dysh. Hop og nak dem. Nå, vi havde puttet noget økonomisk, så nu skal vi have noget militært. Så vi skal have bygget en militær bygning i der skulle vi bygge det der i Akershus der, blup. Jeg har lagt dem der. Her havde vi vores nye her. Og de bliver vist slagtet pænt meget gerne, ikke? Jo.
Så vores danske herre, den ene, vi sætter lige nogen til at tage landet tilbage, og så der, sådan der, sådan der. Og så kan I gå tilbage. De mistede nærmest ikke nogen mænd på det. Men det kan godt være, at de så skal træne lidt. Vi kan arrange for festivities, så får vi en stability, eller vi kan få en base tax. Vi facilities der. Ja, kan vores her blive større? Ja, den kan blive 3 større. Det virker som om, for hver landområde man ejer, så kan man få en større her, hvilket er godt. Så lad os se, 3 større, så fylder vi kanon og 2 mand. Og så skal vi have kodet alle de her. Hvorfor vil Portugal? Er vi allieret med Portugal? Hvorfor er vi allieret med Portugal? Det forstår jeg ikke. Er der en grund til, at vi er allieret med Portugal? Hvorfor? Hvad for en madman har gjort det? Frankrig, Commonwealth og Østrig, det forstår jeg, men Portugal forstår jeg ikke. Kan vi ikke prøv at vent. Vi kan også lave claims nu. Så lad os få claims på Mitzen, Slovenskursk og Mitzen, Slovenskursk og så hvis vi nu siger, det her det er bare lige for at teste, hvis vi nu siger, at vi gerne godt kunne tænke os at gå i krig med dem. Med russerne, ikke? Så siger vi declare war. Commonwealth. Der er så der større chance for det. Oh, we like that upgrades. Nå, vi kan også begynde at sende vores folk herned og begynde at bygge den koloni op, jeg godt kunne, eller ikke koloni, det trade company, vi godt kunne tænke os at have op dernede. Og til det, så kunne vi lige sende jer dernede også. Hvad for en var det, jeg sendte dem til? Der. Det var måske, jeg skulle nok egentlig have kigget på, hvad for en, der var bedst at gøre det i. Hvis vi kigger her, så er det den der er bedst. Sådan der. Og så 6.000 mand deroppe. I skal ned og hjælpe med at bygge guldkysten. Som egentlig var noget, vi vidste rigtigt eget i virkeligheden. Fedt. Sådan der. I virkeligheden, hvor mange leaders har vi? Hvis vi går ind under leaders her. Vi har 3, vi kan have 4. I virkeligheden, så kunne vi recruite en conquistador. Og så kunne vi rent faktisk begynde at udforske noget land her. Vi skal ikke gøre noget her. Er der ikke også en, der hedder Hunt for Seven City? Okay, så nu begynder vi at lede efter så kan være, at vi finder en af de Seven Cities of Gold. Og hvad er vores store flåde på vej til at hente soldaterne deroppe? Fedt. Vi skulle kåre de der provinser. Og vi kan lave godt teknologi her. Okay, så nu diplomatisk er vi langt foran. Det har givet os en masse innovativeness, hvilket er rigtig godt. Når man er foran sine naboer, så er det rigtig godt. Så det er jo bare dejligt. Jeg ved ikke, hvis vi nu bare højreklikker på England og siger threaten war, og siger at vi vil gerne have man. Så vil de sige ja, vi vil få noget aggressive expansion. Men Så skal den lige kores.
Oh, der var en great fire. Oh, det var dyrt. Vi kan ikke betale de der penge. Capital of Akershus' name to Christiania. På den anden side, så er det... Det er bare mange penge. Så nej. Det kan vi ikke. Vi skal jo bygge noget, der giver os penge nu nemlig. Så vi skal ind og kigge på, om vi kan bygge en... for eksempel sådan en her på Farion, der lige giver lidt penge der. Så abduction, der kan vi give noget, der giver vanvittigt. Men måske noget marketplace her. Lund og Østjylland kunne få et marketplace, som vil give bedre trade power. Det er jo ikke dårligt. Sådan der. Nu skal vi bygge noget militært som det næste. Som jeg tænker er den der regimental cap i Stockholm. Hvor stor er Stockholm manpower-mæssigt? Deres manpower-mæssigt er ikke så stort. Hvad med vores høj? Men det vil stadig ikke give meget, tror jeg. Det er større end i København og sådan noget. Nu skal vi gøre Middlesex til Core, men det er godt nok dyrt. Hvordan kan vi gøre det nemt? Vi kunne requeste nogle administrative point fra... lad os se... Gør sådan der. Lad mig se, hvordan... Request, hvor har vi den? Diplomatic support, hvad med... Vi får ikke noget diplomatisk. Hvordan står det til med vores de der 7.000 mand, der er ude at lede efter? De er bare ude at finde områder. De skal bare huske, hver gang de går ind i et landområde, en af de her indianiske stater, så stopper de, hvilket er ret irriterende. Men vores kolonier burde også at udvide sig. Ja, de er i gang. Og se hernede. Her er vores flåde. Lidt fjollet, den står der, så vi sejler den herovre. Tænk, vi fik man uden krig. Og så er det næste gang, det er Cornwall. Men vi fik, hvor meget Crash of Expansion fik vi måned ud af det. Det er ikke engang særlig slemt. Men det er også godt, vi har fundet ud af, hvis vi går i krig med de her Rusland, så vil vi nok godt kunne trække Commonwealth ind, hvis vi bliver ved med at have dem glade for os. Så lad os egentlig få nogle flere claims på dem. Vi skal også tjekke i military armies. De har en større herre end os. Og mere manpower, så... Men vi har mange flere, meget mere kavaleri end dem, og meget mere artilleri end dem. Men de har mere infanteri end os. Men vores total er bedre end deres. Og vi er i gang med at udvide det markant lige nu, vores militær. Så det er godt. Og vi har mistet... Lad os se. Production, national unrest, production. Og så lad os egentlig lige skrue ned for army maintenance igen, så vi kan få en masse penge her.
De er fuldt trænet, dem der. Og det er den der, og den der også. Næsten. Nej, det er de sgu da. Så behøver de da ikke at stå og bruge penge her. Så nu burde vi, nu får vi sindssygt meget ind. Spørgsmålet er bare, hvor lang tid der vil gå, før den her bliver bygget færdig. Lang tid. Så er den et trade company, så skulle man åbenbart, hvis man gik herind, subject. Insert trade power and all trade company products. Inflation vil vi få af det. Naval improvement. Vi har brug for det her diplomatic trade. Så. Så nu skal vi, nu har vi kåret alle de provinser vi lavede før, men nu skal vi have administrativ teknologien op. Billeden, så skulle vi næsten promote ham her. Hvordan står det til med vores institution her? Stadig ikke spredt så nok. Vi er desværre bagud med den. Men så længe vi ikke er bagud i teknologi, er jeg glad. Vi er godt med. Så det er en del af vores trade company, det her. Det kan gøre, at der er en masse ting, der ikke giver unrest og sådan noget. Og det, den mest giver, det er, kommer til at være trade power. Ja, se, vi har allerede ret meget trade power. Det er et godt sted, vi valgte det der. Men jeg ved ikke, om der er andre steder i den, der har noget godt her. Der. Men det er der nogen, der ejer. Der. Det er der også nogen, der ejer. Hvem ejer det? Eller en lille... Lad os starte med at tage det, vi kan tage uden krig, før vi... nej, nu mistede vi endnu en advices. Det var vores dyre. Sådan der. Vi har meget dyr en der, fordi at... vores general, eller vores konge er ret dårlig. Og vi har ikke nogen arving. Lol, de har ændret navnet til Christians... Occupation of Christiansborg. Nej, de nakkede os! Okay. Det er ikke så godt. Den havde jeg ikke lige regnet med. Jeg troede, at vi snart skulle slå... Men vi har været vant til de der indianerstammer der. Ikke sådan en, sådan en der her. En afrikansk her. Hvor mange mænd mister vi der? Lad mig se en del. 1, 2, 3, 4, 5. 2, 3, 4, 5. 6. 6. 2 heste. Og 2 kanoner. Eller 1 kanon, sådan der. Byg det op, så skal vi derned hurtigst muligt. Det kommer til at ikke at være så godt. Det er sjovt, den har skiftet navn til Christiansborg. Det er sjovt. Det kan jeg godt lide. No. Så de slår os væk. Afsted med jer igen. Så det var ikke så godt, vi tog vores her helt væk. Afrikanerne er åbenbart en del stærkere, end vi lige havde regnet med. Det var ikke så godt. Hov. Det var der guldkysten. Og Cape Coast. Så sender vi til dem begge to, så bygger vi det større, det der. Har vi så mistet vores... What a disgrace! Hov, prøv at se hvor meget vores... vores conquistador han har fundet der.
Okay. Hvad, nu skal vi bygge noget militært, hvor vi er kommet frem til. Og det vi ville bygge, det var over i Stockholm. Vil vi droppe den her? Nej. Jo, det vil vi. Vil vi droppe den her regimental cap? Det får vi sikkert lige noget til. Jo, det er sket der. Er det en dame eller en mand, det her? Det er en mand. Okay. Axel! Sådan der. Og så skal vi bygge der en regiment training camp. Sådan der. Sådan der. Så burde, er vi nok desværre en over vores limit lige nu. Det er vi. Så vi skal fjerne en mand et sted. Så nu har vi et oprør i Reykjavik. Lol. Hvor langt er vores store flåde med herren? Jeg er ked af, at de bare ødelagde vores Christiansborg. Det kan de da ikke bare gøre. Lol, vi glemte kanonen. Se, når vores herre er fuldt udrustet, no props. Dig og dig. Den ene af jer er hest. Den ene, vi fjerner lige en af vores. Eller skal vi lige hurtigt bygge en regimental camp? Nej, de var ret dyre, var de ikke? Det vi gør, det er, at vi gør bare endnu en provins til til state her. Problem løst. Sådan der. Så burde vi, ja. Det virkede. Så burde vi også få flere penge. Smukt. Det er sjovt, den bliver skiftet til Christiansborg, men det er fordi, det rent faktisk er en provins, vi havde i virkeligheden. Ivory Coast. Og de skal selvfølgelig begge to i vores. I vores. Så det giver mindre manpower, men det giver trade power, naval force limit og institution spirit. Sådan der. Okay, vi accepterer. Jeg ved ikke, hvorfor jeg stadig er allieret med Portugal. Det er lidt fjollet. Og vores prestige er lav. Eller vores legitimation er lav. Det er ikke så godt. Hvad skete der? Hvad har jeg gjort som okay, der sker mange ting lige nu. Vi bliver nødt til at acceptere det her. Vi er i krig. Vi er i gang med at slå et oprør ihjel. Og vi er i krig med nogle små lande dernede, det er ikke noget farligt. Vi er i gang med at lave claims mod mod Rusland. Vi er i gang med at bygge vores nye trade company hernede. Vi er i gang med at kåre nogle provinser. Eller det har vi gjort. Og så er vi i gang med at udvide vores militær markant. Vi kan få rigtig meget manpower lige nu. Så det er jo bare lækkert. Men det må vi kigge på i næste episode, for nu er denne episode faktisk slut. Tusind tak til alle jer, der så med. Jeg håber, I nåede videoen. Husk at give den en like, det hjælper mig rigtig meget. Og husk at subscribe til kanalen, hvis I ikke gør det allerede. Fordi det også hjælper mig også rigtig meget. Undskyld, jeg sidder og bøser. Men tusind tak for i dag. Jeg elsker jer. Sign off.